Hvorfor har jeg ikke fået noget tøj i magasin? Ja. Hjælper du nogle af dine medspillere, som har dårlig stil? Ja, det gør jeg. Jeg vil ikke nævne nogen navn. Jo, prøv lige at nævne. Nej, det er okay. Ja, vi tager den bagefter. Ja, vi tager den bagefter. Ja. Mine damer og herrer, velkommen til. Jeg er taget til den helt rigtige del af Danmark, nemlig Jylland. Her i Aarhus, Rie Magasin, de har 150 års fødselsdag, og det fejrer vi her på Spotfestival. Jeg kommer til at gå rundt, hygge mig lidt, sige hej til nogle drenge, sige hej til Pernille Rosendahl, drikke en, måske en øl, man ved, indtil videre har fået en ballon, så det går godt. Hej, hej, hej. Hej, hej. Alle mulige fede ting herinde. Hvor er det? Hvad er det, jeg har på? Er det fed? Goddag, goddag, goddag. Hej, hej. Hej. Er det gratis t-shirts? Nej! Okay. Gratis krem. Det vil jeg rigtig gerne. Så du kan selv vælge. Okay. Alle mulige forskellige. Okay. Den der, og en pibe, og en girl power. Ja, selvfølgelig. Ja, ja. Vil du gerne prøve? Jeg vil rigtig gerne. Ja. Skal det være hårdt? Ja, yeah, perfekt. Nu. Altså, yes. Så man lige mig blive t-shirt-trykker. Okay, vil du kan prøve? Jeg vil gerne. Så. Sådan, ja. Sådan der. Tak skal I have. Det var rigtig dejligt. Der kommer en og betaler senere. Ja, det. Tak. Så var den. Den passer perfekt. Så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre med den her. Mine damer og herrer, jeg har fundet Christian Brandt. Han er modemester i Aarhus. Hej Christian. Hej. Hyggeligt, at jeg har taget en øl med. Ja. Hvis du vil have det. Det vil jeg da meget gerne. Det er en Magasin 150 års jubilæumsøl. Og jeg har et glas med is. Skål. Godt tillykke med de 150. Godt klaret. Vi skal snakke om fashion. Det skal vi. Vi skal snakke om mode. Ja. Synes du, jeg har gjort nok ud af mig selv? Jeg synes, du ser meget casual ud i dag, i hvert fald, jeg sige. Men det er måske også, fordi jeg har dresset meget op. Så når vi sidder ved siden af hinanden, så er det måske en ret stor kontrast i virkeligheden. Jeg er misundelig på dit tøj, jo. Det vil jeg da gerne have det? På. Ja. Nå, jamen, det er faktisk for sandt. Ja. De har simpelthen været så søde at give mig et sæt tøj her i forbindelse med Magasins 150 års jubilæum. Ej, hvor lækkert. Hvorfor har jeg ikke fået noget tøj i Magasin? Nå, jeg har fået en t-shirt, det er rigtigt. Smykker for fanden, lad os snakke om det. Ja. Vi har begge to ringe på. Ja, altså det er faktisk noget, jeg faktisk for nylig er begyndt at gå med. Jeg har faktisk ikke altid gået med ringe. Jeg tror hurtigt, altså det er jo fordi du er sådan, du kan jo bære det, fordi du har skæg, ikke? Og du ligner en rigtig mand, mand. Jeg ser jo meget ung ud. Ej, det synes jeg. Jeg synes hurtigt, hvis man har ring på eller med sådan en halsket på, så kan godt lige komme lidt en konfirmand, synes jeg. Du er den klogeste, jeg har mødt i lang tid. Det er jeg glad for at høre. Angående fashion. Det er jeg glad for. Så jeg skal have tre tips til mig og til dem derude. Til sommermoden. Til sommermoden. Tre tips. Når man sommeren har man jo som regel shorts på, og jeg er jo ikke kæmpe fan af shorts, fordi jeg synes, det er lidt svært at se smart ud, når man har shorts på. Det kan hurtigt komme til at se sådan lidt kampist ud. Mm. Så jeg vil, mit råd vil være at finde et par fede hørebukser. Ja. Det kan man altid have på. Okay. Og så synes jeg, det er vigtigt, at man har en sådan et loose, oversized skjort. Det kan både være i hvid, lyseblå. Ja. Det kan også være, at print er jo blevet meget moderne. Ja. Og så et par fede sneaks. Ja. Fede sneaks, som, og jeg tænker, at hvid er bedst, fordi det går til alt. Præcis. Fedt, mand. Skål. Sådan. Skål ud til Christian Brandt. En kæmpe succes. Yes, mand. Kører sgu. Nu har jeg fået en spotjakke også. Okay, det er billetten. Lige to sekunder. Sorry, can I get a picture? Yeah, sure. Awesome. Ja, man. Mine damer og herrer, endelig har jeg mødt to kæmpe stilikoner. Det har jeg glædet mig til. Erik Svjatchenko. Og Sergej Svjatchenko. Du er jo du er fodboldspiller. Yes. Og en meget, meget flot mand. Så rolig. Har du en? Ja, jeg har hustru. Okay, sådan. Så I kan glemme det. Du er en fodboldspiller. Du er et stilikon. Hvordan er det? Jamen, det er jo lidt ligesom, der også blev nævnt udenfor, for at referere til den her talk, der var, at Kim Greno nævnte med influencers, at de fylder mere og mere. Ikke fordi, at fodboldspillere er det, men hvis du kigger på de allerstørste, så er de jo. Altså, når de ifører sig et eller andet, jamen, har de måske 5 millioner followers, der siger, at vi skal også have det samme. Der er nogen, der begynder at lave samarbejde med forskellige tøjmærker. Du ser Adidas laver med for eksempel Paul Pogba, hvor de laver en egen linje sammen. Og det viser bare, at der er en stor efterspørgsel for fodboldspillere, blandet med stil og mode. Så på den måde, så når jeg kan man sige går ud for en dør, så ved jeg også godt, at,
Der er nogen, der kigger. Der er nogen, der kigger, og det er helt okay med mig. Men ja. Jeg har lært det hjemmefra, så det er for mig helt naturligt. Ja. Men jeg synes også, at man kan give noget tilbage, altså, så man kan inspirere nogle unge folk, som synes, at den stil, jeg har, kunne være noget, som de gerne vil prøve af. Hjælper du nogle af dine medspillere, som har dårlig stil? Ja, det gør jeg. Ja, gør du ikke det? Det gør jeg, ja. Eller, hvem har dårlig stil? Jeg vil ikke nævne nogen navn. Jo, prøv lige at nævne. Ej, det er okay. Ja, vi tager den bagefter. Ja, vi tager den bagefter. Har du stjålet noget af din fars klædeskab, han ikke ved, du har stjålet? Ja. Hvad er det? En blazer. Er den dyr? Ja. Ja. Er det... Ja. Han har ikke opdaget, har han så meget tøj? Han ved det ikke endnu. Ah, nej. Han finder ud af det snart, tror jeg. Ja. Mine damer og herrer, velkommen til senior. Sergej. Han er derinde. Yes, der var han. Sådan. Ja. Endelig. Hvor blev du inspireret fra det? Altså nu, Erik nævnte 50'erne som et dejligt årti. Jeg synes, det er primært. Jeg er inspireret fra 50'erne, 60'erne og 70'erne. Okay. Så i mine øjne, i mine øjne, det er, jeg synes, den der absolut det bedste tid, når vi snakker om det hele. Ja. Det er absolut det bedste design, og dansk design kom i 60'erne. Det bedste arkitektur kom også i 60'erne, i 50'erne. Så vi snakker design og design, møbeldesign, det er også. Så der er så mange stadigvæk utrolig spændende vinkel at inspirere. Så det er et kæmpe stort univers stadigvæk. Hvad synes du så om moden nu? Altså det, som er moderne? Ja, mode har forskellige retninger nu, selvfølgelig. Ja. Men alle mennesker skal påklæde sig og inspirere, hvordan de synes, det er passer til dem. Har du nogensinde haft dårlig stil selv, da du var ung, da du var yngre? Har du nogensinde haft det? Det tror jeg ikke. Jeg er altid interesseret og orienteret til den der retning, som det bliver perfekt, det bliver godt. Kan man aldrig nogensinde fange dig i noget grimt tøj? Det kan jeg også svare på. Jamen det er det. Det kan man ikke. Nej, altså han sidder så sådan her, kan han sidde og se fjernsyn også om aftenen. Ja, uden problemer. Det er helt komfortabelt for min far. Det er fantastisk. Ja. Hvis du lige skal nævne tre ting, som hvis jeg skal gå efter nu her til sommer for at være en flot fyr. Canvas jakke. Ja. Chino bukser. Oxford skjorte, hvid farve. Bum, that's it. Mine damer og herrer, der var den. Tak fordi at du gad at snakke med mig. Og jeg må se din bog, og tak fordi jeg må snakke med dig. Wow. Mine damer og herrer, tak fordi I så med. Magasin, tillykke med de 150 år. Det var en succes. Jeg har mødt Sergej. Jeg har snakket med Christian Brandt. Jeg har fået slikkepinde, øl, en jakke, en t-shirt. Det er en kæmpe succes. Nu skal jeg ud og fejre det resten af natten på Spotfestival. Woop! Vi ses! Larmer hun. Hvor fanden spørger du om det? Hvad er det for noget pis? Det gider jeg faktisk ikke at svare på. Magasin på fransk hedder jo magasin. Og betyder en stor kasse med indhold. Hvad vidste I det? Kan du sige god sommer? God sommer.